Åh, shit, der er film nu. Det ser rigtig dårligt ud. Hvorfor gør det det? Nå, okay. Nej, det Wolverine dræk, han kan man få den her nu her. Det er rigtigt. Men hans pickaxe kan man nok ikke få endnu. Hvilket er lidt. Jeg vil få den her meget fed. Det lyder ikke... Nej, det var ikke rart. Okay. Yes. Og den... Hey, hej. Man får nok en her i foil, fordi jeg er kommet i level 110. Kommer hen. Næste gang, der får jeg Groot i 115, og så fortsætter den sådan hver femte level. Ja. Hvad var det der? Jeg skal lige kodekønne her. Bare lige hurtigt. Jeg kan se, den mangler. Hasse reklame. Den mangler ved hjørnet, så den tager jeg lige skår på. Vi skal defeat ham. Ja. Yeah. Jeg havde lidt regnet med, det eller andet ting. Så er det bare det, at please, at på den. Okay, godt nok. Pjuha. Hvad? Hey, skal nakke ham, og det er jo bare alle. Og så skal man gøre damage med kløerne der. Og den kan man altid... Den overvejer jeg at gå ind og klare ind i det der Marvel standoff. Bare lige fordi, så den klaret, så den ikke skal til at... Fordi den her, den er jo ikke det der på. Så jeg tror... Jeg ved ikke, om man skal klare dem alle sammen. Det må jeg lige undersøge. For hvis vi skal dele, så tror jeg, at jeg går ind og klarer den der inde i det der standoff. Men det er lige meget lige ja. Men skal bare nakke mig, det er igen partiset på. Det er dejligt. Så skal vi have Keys af Weeping Woods. Den kommer nok ikke til at gå efter i dag, fordi det er forfærdeligt at gå for Keyser. Og det er ikke særlig sjovt at se på. Kelsey Misty til gengæld, det skal vi nok få lavet. Collect noget Stone, det var også meget nemt af Voldemar Sten i Coral Castle. Consumer lidt den der fish. Det er vel Midafisken, Vendettafisken og hvad hedder den sidste? Den der Thermalfisk, som er pisse abonnerende, men... Ja, det er nok den, man får fat i. Så skal vi have nogle Forest Items i Holly Hedges. Ja. Og en zipline fra Retail hele vejen til Steamy. Og den så... Endnu 07. Nå, man skal sikkert nogle ringe, man skal igennem, kan jeg forestille mig. Eller sådan noget, sådan at man ser, at man tager hele vejen. Og så det her. Deal damage after knocking an opponent back with Black Panthers Kinetic Shockwave. Og der stod, ja. Det ved jeg ikke, så det er nok, der kommer et nyt item i de der drops der ved dronerne, kan jeg forestille mig. Jeg ved det ikke. Det er ikke noget, jeg er klar over. Nå. Men ja, lad os bare komme i gang. Jeg har simpelthen misstået det lidt. Man kan klare det hele dag, åbenbart. Som man kan se her. Det er de der ekstra challenges, der ved siden af. Så dem, jeg tror, jeg klarer de her to med det samme, hvor jeg lige skal have noget damage i det der game mode. Og så skal jeg regen. Jeg går ud fra, det også tæller derinde. Om så klarer det og har nakket ham, så er der noget ekstra, man skal lave for at få pickaxen. Det ved jeg så ikke, hvad det er, men det finder vi nok ud af. Så jeg tænker, jeg går lige ind i det her. Og lige skaffer det damage der, og håber, det tæller derinde. Så er det klaret i hvert fald. Og undskyld for den lange intro, men ja, sådan er det nogle gange. Ja, for se, nu har vi Wolverine Claws her. Så jeg går ud fra, at det virker herinde. Og tænker, det er den nemmere måde at gøre det på. Fordi hvis jeg nu skal spille, nu ved jeg ikke, om jeg kommer til at spille det andet i solo. Eller i squats. Men hvis det er i squats, så alle sammen skal til at have 200 damage og sådan nogle ting. Det er lidt bøvlet, så jeg tænker, det er nemmere at gøre på den her måde. Nu skal jeg bare lande i hovedet på nogen. Jeg føler, der allerede er Wolverine der. Sådan, og så skal jeg lige væk. Jeg skal væk. Det går, det ikke tæller i det her. Jo, det gør det. Okay. Kan jeg så lige regen også? Regen er stille og roligt her. Nå. Jeg er en idiot. Der skal jeg selvfølgelig have Wolverine skinnet på. Det giver jo rigtig god mening faktisk. Okay. Så jeg har gjort nok af det her. Så skal jeg bare ud. Okay. Jeg tænker simpelthen, at vi starter med noget solo, og så må vi se, om folk er friske lidt senere. Jeg venter med Wolverine, og jeg får det nok klar i dag, men det bliver ikke lige med det samme. Og det er simpelthen fordi, at folk skal have kister i Weeping. Så folk lander der i forvejen, rigtig mange mennesker får for kister. Samtidig med, så befinder han sig dernede. Så chancen for, at jeg finder ham selv lige med det samme, det sker nok ikke. Så derfor venter jeg lidt med det, så går vi for nogle af de andre først. Jo, der er noget kål her. Man skal selvfølgelig consume den. Så tæller det her jo ikke, så skal jeg tage noget fall damage. Nå, så skal jeg jo tage noget fall damage. Damage.
Så æder vi bare. Hvor mange nåede jeg der? 7. Sådan der. Så er der folk, der bokser. Så kan vi gå og sejle til dem. Wait, det er AIS. Det tror jeg måske, det er. Nej, ham er jeg nok ikke. Det kan godt være, det var det. Det er klart, den er noget bedre, end jeg forventede, den bil her. Okay. Ja, det er fint. Vi kører bare hernede. Det er skide godt. Nå, okay. Der gik den ikke længere. Okay. Vi tager lige de her statuer her. Det er dem, der er nemmest. Fordi dem her, de giver altså så dejligt meget. Hvor meget skulle vi have? 300? Okay. Så er der lige to her, som snyder, fordi de giver ikke særlig meget. Og så tager vi dem her. Sådan der. Sådan. Skide godt. Det vil jeg gerne. Det vil jeg ikke så gerne. Ja. Og der. Ja da. Det bliver vi rigtig glade for i længden, det her. Der er en XP coin. Den vil jeg gerne lige have. Så kan vi lige gå snart, når vi er i gang. Tag den der. Okay, så er det mindst fået én kiste. Det er jo altid noget. Det bliver nok heller ikke mere end det. Sådan, den er godt mobbet. Der, hej. Okay. Så han hopper bare igennem min belt. Det er selvfølgelig ikke så sjovt. Fair nok. Hej, jeg er venlig. Jamen, bare rolig, jeg er venlig. Ja. Nå, så tæller den hver gang. Det er smart. Du skal huske... Ja, sådan... han danser imens. Hehehehe. Du skal lade være. Ja, så lad da være, din bitch. Jamen, der skal jeg lige efter. Han er god nok, ham der. Jamen, den anden, jeg skal efter. Prøv at ødelægge min challenge. Ja. Var det det værd? Nej, det var det da nok ikke. Big pump, big pump. Så jeg skal bare spørge pænt. Det. Hun blev kun ramt den ene. Det var heldigt. Jeg synes, at jeg mangler en fødselsdagssang. Altså, hvis jeg skal være helt ærlig, så synes jeg lidt skuffet over, at den ikke er kommet endnu. Og der er det jo ikke, fordi vi ikke har glemt, at det er... Nej, det er nemlig det jeg tænkte. Der synes jeg faktisk, du ødelægger overraskelsen. Nå, undskyld. Okay. Der venter en kæmpe surprise party. Okay. Jeg sad og tænkte på det endgame, vi snakkede om. Nå ja, der er også Fortnite fødselsdag, det er rigtigt. Men er det lige så vigtigt? Så der skal du ikke expose dig selv. Der skal du bare spille med. Ja. Fake it. Ja, ved at nakke ham. Og det er en team challenge. Nufi, hvad fanden? Hej Nufi! Hej. Hej. Se, det er vores surprise party. Nå! Så Nufi, så. 3, 2, 1. I dag er Pønnes fødselsdag. Hurra. Okay, det var faktisk... Mange tak, det var faktisk noget surprise party. Nej, jeg så bare Kønne, han sad herinde, og så stod der, at ikke forstyrre, så tænkte jeg, at jeg kommer lige ind og ønsker ham tillykke med fødselsdagen. Godt nok. Ja, han står nede i sløbet. Nej, han skal gå der. Han går sgu der, dreng. Han skal hurtigt dø. Efter ham. Jeg har fået et våben. Vi skal bare efter ham. Jeg ved ikke, om der er en kiste. Hvis der ikke er en kiste, så er noget lort, der er en kiste. Jeg har fået en kiste. Hvorfor kan jeg ikke se min... Hvad fanden sker der for den update her? Jeg kan se min ting. Efter ham. Splashes her. Cool. Jamen, vi skal hurtigt ud efter ham. Force kill. Sådan! Og så skal vi lige første ham. Gør det med. Sådan! Han er død! Nice. Så har vi fået Wolverine. Sådan. Er en, der pusher os. Han har allerede Wolverine. Han er nok. Helvede, ni mere om det. Han er livet. Jeg har ikke nogen match, så du skal lige... Hvor bimse henne? Jeg kan ikke ramme over... Hvad fanden laver du på det hold her? Jeg kan ikke ramme over 30 FPS lige nu.
Du kan være, du skal have dem her. Du skal gøre noget damage med, med dem her. Det vil jeg rigtig gerne. Det klarer jeg lige det der andet noget der. Der er lige snydt på forhånd. Der er en gave! Ja, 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 ja. Pis. Oh, der, altså, jeg ved, jeg har ikke fået den. Men der står som challenge for den her uge, at man skal gøre damage, efter man har brugt Black Panthers Kinetic Shockwave. Så noget siger mig, at det sikkert er en af de der droner, men det er bare et gæt. Vi skal lande på nogle droner. Ellers kunne det være, der var over ved Black Panther, men det ved jeg ikke. Hjemmefan. Ja. Yeah! Ja, god tunge at få billetter. Ja, altså, ja, det kommer ikke til at ske. Jeg gider ikke selv lade, som om jeg holder med Midtjylland, når de... Det er ikke det, jeg sgu ikke. Du kan bare være neutral. Det er selvfølgelig. Jeg sagde til min mormor, at jeg holdt med Liverpool. Ej, det kan du da ikke være bekendt, når det er dansk hold, der spiller. Hvad er det der? Nå, fucking landsforrædere, så smider dem ud med ham. Hallo. Ej, det var storm. Det var storm. Har vi noget healing? Er du inde igen egentlig, Bimse? Ja. Og vi fik den ikke. Det er sgu kæmpe, det... Ja. Jeg kan sende dig væk. Det bliver bare lige, så kan Bimse være med igen. Bimse, du skal da have Wolverine på. Nej. Kan du få ham på? Nej. Kan du? Jamen altså. Skal ikke spille med skins, når jeg siger. Og der er noget. Det ligner ikke, der er noget heroppe. Så. Jamen, jeg kommer bare mod jer, så. Jeg vil lige heal. Ja, det er det bare. Er det bare det? Okay. Ja, der var okay. Nej, det er... Okay, fucking hell. Skal jeg simpelthen hoppe igen? Jeg mister sådan, jeg mangler et HP. Sådan, der. Kom se! Come on! De skyer fandme Vims. Ej, vi kunne være derovre nu. Ej, han nåede ikke mere. For helvede, Vims. Er det en crack? Nok ud en. Crack en mere. Prøv at danse med nogle kager. Det er Tony. Det er Tony. Sgu da Tony, den dejlige mand. Jeg er også danser. Ja, du skal gøre 10 forskellige kager, og der er kun 10 kager, så du skal ned rundt omkring. Peace. Ah, wait. Ja, det er crack. Det kan måske... Okay. Lad mig være med at peak. Det virker ikke, det der. Nå. Det er ikke... Jeg smitter op på bange, så. Nok jo en. Det andet hold, der de stopper og trælt. Kan jeg få Bimse op, mand? Kan du komme i sikkerhed? Det kan være, jeg kan få dig op. Jeg ligger safe med en væg. Problemet er bare de andre, får jeg lov. De har AI, eller hvad? Nå, det var det, andet hold. Det er en gang. Ja, okay, der er nogen ude nord også. Og fuck! Oh my god, kommer der en bagfra mig også. Ja. Yeah. Ej, det var lidt kaotisk. Der er emoter af de. Og så har hans pickaxe på. What? Njom, njom, njom. Men kan jeg så kun bruge den med hammeren? Okay. Så får jeg min egen pickaxe tilbage. Okay, så... Jeg tror kun det her pickaxe virker til... Wolverine. Hvilket giver mening. Hvad for en pickaxe? Njum, njum, njum. Hans klør. Nice. Jeg kan lige bygge en væg her, sådan der. Oh, oh. Havde han Wolverine ham der? Ja. Okay. Er du, når du, hvis du nokker en, så bare... Oh. Skulle lige kræste på røven der. Bare gør damage med ham der. Cracket en. Nej, dør han ikke det der. En har 20 HP. Vi tager lige de dooms. Altså det jeg har læst mig frem til, kun. Ja. Det er den kun af det der limited. Nå for fan. Ej, men sådan en challenge, så burde den i hvert fald komme også.
tænker jeg, men det er selvfølgelig mærkeligt ikke af dig nu. Det siger du? Ja, det siger jeg. Der er en lame over ved Squitty. Så det går, du finder en masse pakker, men det er ikke lige de bedste pakker. Oh my god. Hvad har du gang i, Vimsel? Når jeg smadrer en væg, og så der er sådan en... Nå, ej, det er også træls, det da. Jeg tror, du sidder til det i hvert fald 5 gange. Ja, det er det. Og 3 gange, det er nok særligt, at han nakker med det. Jeg har en LMG. Jeg combat den sådan helt lort, som en slag. Jeg vil heller have en grå pump, end jeg vil have en guld combat. Ja, jeg kan lade lide den. Det føles så skidt, når man choker sin skud med den. Ja, og bare det, hvis det, altså, skader det ikke 70 i hovedet eller sådan noget, hvis du rammer alle skud næsten. Det er jo, altså, det er jo ingenting. Kom, okay. Fordi det er sikkert væk i næste sidste. Altså, skulle vi have lame-man, der var omkring Sweaty? Jeg lander på den! Wait! Nå, kom! Han tog den! Nej, han tager den. Tager det, mand. Så er der altså røde for dobbelt LMG her. Var det det værre? Var det nemlig det værre. Andet! Han er knocked. Oh, ja, han kommer herop. Han prøver at nå at skubbe mig. Knock her. Han er ramt for lidt skjold. Ikke meget. Han har ramt lidt meget skjold nu. Han er lidt hvid. Jamen, man skal ikke begynde at skyde på os. Det er fucking farligt. Det er en rookie mistake, det der jihad. Run lige. Lige ender spawn rate lidt, når vi bare revolver hele tiden. Og jeg vil upgrade, det er ikke det, jeg skal sgu da så upgrade. Nej, det er ikke. Åh, der. Ja, det kan du ikke, det er. Du kan ikke grief mig. Ah, det er det heller ikke, den er god. Jeg har lavet lidt af edit kort. Jeg kommer bare lidt på rundt om. XP. Der er også en dialog. Flere dialog. Okay. Der er været 905. Okay. Vent, der er nogen, der bouncer ind. Der er en, der lige kom den her. Ah. Oh. Ned af nord. Jeg blev sniped. Yeah. Det er virkelig godt ud. Kan jeg så vel en bane til dig her, så skyder du. Okay, de ryger noget længe. What the fuck? Dragged en. Nej, han er så low. Jeg er 2 mand på sammen, den ene han nok. Jeg er cracked. Hold i bund! Han er død. Nå, no, wait, what? hold mere i bund! Hold altid i bund for jer. Det er russerstrategien, det her. Nå, okay. Det er altså, det er bare et russerum. Look up lidt, Rusty! Yes. Rush! De holder banen her. Holder banen. Ja, er de stadig i gang med den der saxofon? Ja, og rockgitaren der. Ja, ja, ja. De har været lige siden jeg gik. Nå, okay. Jeg bare fejrede, at du er gået ud. Han er hvid, den AI, tror jeg. Nej, det er den ikke. Han har ramt før hvid. Kom igen, Marshmallow. Du ved sådan en dag. When I see you again! Da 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 da. Hvad var det, du sagde? Pling! Jeg har et boots. Godt. Og så Iron Man også, yeesh. Skide godt. Det kunne kunne man. Ja, det gør lidt som Maus. Det er ham fedt, der har Iron Man der. Okay. Jeg ved lige, hvor det er mega der. Død. De har meget forskellige spændende sager her. Har de noget? De har klart det med bare superhelt arm match jo. Ja. Har de noget, de ikke noget healed? Oh my god, han er low. Ja, yeah, der havde jeg ikke lige næsten G til min pump. Oh my god, det blev sniped. Der er 2 her, og ham der er virkelig low. Han er... lige på mig. Yeah.
Oh, oh, han dør. Ja da! Han røg alle hans bygninger. very nice. Kommer lige en tor der, og så... Ja, jeg mangler lidt en SMG sammen med den her pump her. Nå, GG. GG.